Først var det planen, at rørene til afledning af regnvand fra et nyt P-hus ved Billund Lufthavn skulle være i plastik. Men det fik VVS-installatør Anker Knudsen lavet om til rustfri stålrør fra Blygger. I sidste ende der viste det sig, at det var faktisk en lille smule billigere. Og så er det jo ikke en ulempe, at det ser godt ud. Så du får noget, at der er værd at se på, også mange år. Plasten, det er bare en sort rør, ikke? Det her, det syner i kvalitet, synes jeg, og det kan vi godt lide, at det skal være i orden, det bliver afleveret. Rustfrit stål er dyrere i indkøb end plastik, men plastik tager længere tid at montere. Tidsmæssigt er det i hvert fald 20-25% mere, det tager. Med det rustfri, der har du også den fordel, at du er ikke afhængig af vejret. Det er du, når du skal svejse det sammen i plast. Der kan du ikke lave svejsninger, hvis det bare drypper en lille smule. Her der samler du bare. Bum, videre. Den helt store tidsbesparelse ved rustfri er længere afstand mellem ophæng. Når vi kører rustfri, så kan vi gå helt op på 3 meter imellem bæringerne ved 100% vandfyldte rør. Det kan vi gøre helt op i 160 mm. Hvis du over at tage et plastprodukt, så skal du ligge bæringerne mellem 60 og 80 cm, og så skal du have støtterande under. Rustfri, det er jo generelt et lækker materiale at arbejde med, altså du bliver ikke beskidt. Det er jo rene overflader det hele, og når det først er sat op, jamen, så er det, som det skal være.